I really can't. Oh. Hey, Nina. Hi, Nina. Hey. This is really awesome. I meant to pregame this situation. Oh my god. Oh my god. If you just came here like the first day, will you? Ja, så tager lige og masserer den her på kæberne. Masserer lige en gang på kæberne, sådan her. What? Det der med at skælde ud, det gik rigtig godt, men det der med at sige undskyld, det kan nogle gange være det. Sofia and Omar totally in the crowd. Det er også accept og tilgivelse til hinanden. Så skal vi lige en undskyld af dig, og den viser vi også på her. Der sidder med hænderne sådan lidt overgivet tilbage sådan her, og så der med sådan her. Værsgo til lige gå rundt med en undskyld af dig til folk. Værsgo. Rundt til alle.